Så er det jo min tur. Jeg er også sikker på, ja, I venter bare på at se noget rigtig godt. Det gør jeg også. Bare det er noget blå. Jeg skal fatte mig kort ind på det her præsten sagt. Og jeg vil sige en ting. Det der kendetegner vores forhold. Det er glæde, længsel og samhørighed. Og det er det eneste tre ting, vi skal bruge overhovedet. Og det ligger lidt i det, præsten sagde, og ligesom det vi har snakket med præsten om. Og du er ikke i tvivl om, at jeg skal dig. Du kan se på mig, der går op i kirken. Jeg tror alle kunne se dem, der sidder tæt nok på i hvert fald. Der er ingen tvivl der. Så stopper vi moren derfra. Og for ligesom at... Ja, kan man jo ikke, man skal ikke sige, den videre, ikke? Det er det, der er så svært ved ord. Vi er ligesom nødt til at så bringe det videre til, hvordan fortæller man en anden menneske, hvad kærlighed er. Der er ord, men der er også musik. Og jeg ved, at du vil gerne... Du elsker, når vi spiller musik og hører musik. Så jeg har musik til dig. Jeg vil gerne have lov at præsentere vores organist fra kirken, Jesper K. Og så har jeg en special guest for tonight. Et familiemedlem langt ude i periferien. En ung mand på kun 15 år, som har et enestående talent inden for klavierspil. Det er Mads. Og tilhører den rytmiske musikskole i Odense. Og bruger meget energi på hans evner i fingrene. Så jeg vil gerne have, at I tager rigtig godt imod Jesper K. og Mads Brandegård Feddersen. Musik siger jo som sagt mere end 1000 ord. Og det kan vi lige så godt drage nytte af. Når vi er her. Og det gør jeg. Som sagt, så er der jo visse i selskabet, der er bekendt med, at jeg er vant til at ytre mig via denne mikrofon. Og en sang, som er helt uundgåelig i sådan en sammenhæng her, er jo nok Kim Larsens Kvinde Min. Så den slipper hun ikke for. Og hvad der så end sker, det sker, for jeg er din. Selvom vi har skændtes lidt, og du har grædt og lidt, og det har været slemt, så glem det nu, for jeg er din. Jeg har hostlet og spillet tosset
jeg snydt dig, nej, men skammet mig, stjålet af din kærlighed, du ved besked, wow, yeah. Wow, yeah. Wow, wow, ba-ba-ba-di-o. Og du er stadigvæk akkurat lige så smuk som allerførste gang, da du kyssede mig. Så ender det, så ender det. Tror du, vi skal følges til livet, det er slut? Det håber jeg, ja, jeg gør, ja, jeg gør. Så kom og drøm med mig i den lange nat, hvor stjernerne de fodrer og blinker som besat. Nej, bliv ikke bange for deres sange. Hold bare fast i mig, når de fortæller dig, at der er tusinde mil imellem dig og mig. Nej, nej, tro det er mig. Wow, wow, ba-ba-ba-di-o. For du er stadigvæk akkurat lige så smuk som den første gang, da du kyssede mig. Så ender det, så ender det, så ender det. Så tænker man jo allerede der, kan det blive slut nu? Selvfølgelig er det ikke det. Nej. Mig og Pernille bruger meget en tid på at høre musik. Ingen tvivl. Det er sådan en fælles ting, vi har. Og hun siger jo samtidig, kan du godt synge den der for mig, skatter? Den kunne jeg godt tænke mig at høre den sang der. Der er bare forskel på at stå hjemme i stuen og så stå sådan en her. Jo, Pernille Musen, det kan du tro, jeg ved. Du behøver ikke engang at gætte, hvad det er for en, for den kommer her. Det er godt, vi har en masse meget professionelle unge mænd. Giv dem en hånd. Raining down his cold sides, the shadows of a man, a face through a window, a crying in the night, and I go seeing tomorrow, just another day.
when love was mine. Just caught up in a world of uphill climbing. Tears are on my mind, and nothing reminds me, oh Mandy, but you came and you gave without checking. You set me away, oh Mandy, but you kissed me and stopped me from shaking. And I need you today, oh Mandy. Jeg håber, min skat, at du forstod, hvad det var, jeg sagde. Vil du sige til mig? Bare